I dag skal vi snakke om vores varmesåler, og jeg vil svare på alle de spørgsmål, som I derude har i forhold til, hvordan det her produkt det virker. Jeg vil gå ind på 4 forskellige punkter, som I kan klikke jer ind på, alt efter hvad det er for nogle spørgsmål, I sidder derude med til det her produkt. Vi vil lige starte med det første her, som er at se, hvad der er med i den kasse her, når man køber sålerne. Det første vi har, det er selvfølgelig selve sålerne, som jo er selve produktet. Så har vi en fjernbetjening. Så er der en opbevaringspose, og den er god til, når du ikke bruger sålerne, så kan du pakke alt det, der er med i pakken her, ned i, og smide det i din taske, når du skal afsted på tur. Så er der også en oplader her, USB-oplader. Og med den her oplader, der kan du altså lade begge såler op på én gang. Det er de 4 ting her, der er med i posen, som du primært skal bruge, og udover det, så er der selvfølgelig også en manual, så du kan læse den omkring produktet. Nu vil vi kigge lidt på, hvad der følger med, så vil vi kigge lidt mere generelt på de såler her. Sålerne her, de har et indstrip-batteri, det vil sige, at de sidder integreret i produktet. De sidder hernede bagved. Man kan se, hvordan man tilgår batteriet her med at tænde og slukke, og hvordan man lader det op inde i porten her. Batteriet, som sidder herinde i bunden af sålen, det er 1800 mAh. Det her batteri, det kan lades over 500 gange. Sålerne her, de fås i en dame- og en herremodel. Den vi har her, det er herremodellen. Hvis vi vender den om, så kan vi se, at den går fra størrelse 41 til størrelse 46. Og damemodellen, den går fra størrelse 35 til størrelse 40. Og den måde det fungerer på, det er, at man tager faktisk bare en skarp saks og klipper rundt i den ønskede størrelse. Og her anbefaler vi, at man tager et par støvler, som man har i forvejen, og så tager man sin sål ud her, fordi den ved man, den passer, og den kan man godt lide. Og så fjerner man lige alt det her tofnuller eller lakrids, der sidder her. Så tager man faktisk bare sin gamle sål og lægger oveni, og så klipper man rundt efter den, fordi så ved man, at det passer til det fodtøj, man plejer at bruge. Sålerne her, de er 5-14 mm tykke, det vil sige, at de er 14 mm tykke her på det tykkeste, og så er de 5 mm tykke herude for enden. Så ved man, hvor tykke de er i forhold til, hvad man har plads i de støvler, man bruger derhjemme. De er lavet af et antibakterielt materiale, det vil sige, at de er nemme at holde. De her såler, de tilpasser sig fodens form efter kort brug, så det vil sige, at når du har gået i dem her nogle gange, så vil du begynde at kunne se, hvordan dine tæer de sætter mærker, og hvordan sålen ligesom tilvender sig din fod. Så der er lige lidt tid, hvor du skal gå med dem her, for at du får den optimale pasform i dem. Og så har vi en flap her bag til, og den her flap, den gør altså, at det er nemmere at få sålen op og i, hvis man vil skifte imellem sine almindelige såler og varmesålerne. Nu har vi fået lidt sådan tekniske specs på de her såler, og nu vil vi snakke lidt om, hvordan man egentlig bruger dem i praksis. Inden du skal bruge sålerne, så lader du dem op derhjemme. Det gør du ved at tage det her USB-C-stik og smide i bag, og så lader du den lade. En fuld opladning på dem her, det tager cirka 4 timer. Når den er fuld opladt, så vil dioden hernede i bunden, den vil lyse op med et grønt lys. Det her grønt lys, det lyser konstant. Det står ikke og blinker. Det vil være en konstant grøn diode, som står og lyser der. Opladning, det kan du også gøre via powerbanks, hvis du er ude i felten, eller i bilen, hvis du er langt ude og ikke er i nærheden af fast strømudtag. Når du så har lavet de her såler op, så tager du din saks og klipper dem til, ligesom vi snakkede om før. Og så er de faktisk klar til, at du kan smide dem ned i dit ønskede fodtøj. Når du bruger varmefunktionen på de her såler, så tager du tænd- og sluk-knappen her, og så holder du den i bund i 3 sekunder. Når du holder den i bund, så vil dioden her, den vil begynde at lyse, og det betyder, at sålerne er tændte og klar til at varme. Derefter så kan man bruge fjernbetjeningen her til at indstille varmeniveauet på sålerne. Og det kan du gøre ved henholdsvis at trykke på 1, 2 og 3. Eller du kan hernede i bunden, der kan du slukke for dem, så du lige kan trykke på dem. Og så, hvis du ikke vil bruge batteri, eller hvis du ikke vil bruge funktionen, men bare vil have dem her på standby, så kan du trykke på den. Hvis du kommer til at smide fjernbetjeningen væk ud i felten, og du kun har sålen, så kan du trykke en gang her på tænd- og sluk-knappen, og så kan du indstille varmeniveauet på den måde. Og varmeniveauet, det indikeres ved henholdsvis, hvis vi trykker på 1 her, så kan vi se, at grøn, det er lav varme. Blå, hvis vi trykker på 2, det er mellemvarme, og rød, hvis vi trykker på 3, det er høj varme. Når man så er færdig med at bruge sålerne, så tager man og holder slukknappen i bunden her igen i 3 sekunder, og så vil de slukke helt. Hvis man har trykket på standby-funktionen her på fjernbetjeningen, så kan man ikke slukke for sålerne. Så det vil sige, at man skal lige sørge for, at der er varme på ved at trykke her på 1, 2 eller 3. Så er de aktive, så er de ikke standby-funktion, og så kan man tilgå dem og slukke dem ved at holde i bund i 3 sekunder her. Så man starter altid sin session ved at tænde for dem fysisk på sålen, og slutter sin session ved at slukke igen fysisk på sålen. Så vil jeg lige understrege, hvor vigtigt det er, at man tænder de her såler, før man bliver kold. Så er det generelt med alle produkterne. Tænd dem, inden du bliver kold, fordi hvis du først er ude i felten og bliver kold, så er det altså virkelig svært at få varme igen. Så det er bedre at sætte sig ud og holde dem på et lavt niveau, og så kan du faktisk holde varmen igennem rigtig mange timer, frem for at sætte dig ude i 2 timer, og så bliver du skidehamrende kold, og så blæser du bare helt op på max for dem her, og så forventer du, at der går 2 minutter, og så er du varm igen. Det er bedre at holde et jævnt niveau og holde sig varm og
og lun hele vejen igennem den tid, man er ude. Når man har siddet noget tid med varme på dem her, så kan man godt føle, at de ikke varmer længere. Rent fysiologisk så er det ligesom, hvis man sætter sig ned i et badekar. Lige når du sætter dig ned i det varme badekar, så føles det sindssygt varmt. Når der så er gået 10 minutter, så tænker du, det er faktisk ikke så galt. Det er lidt det samme med de her såler. De giver en varme, og når du sidder med det noget tid, så vender du dig til varmen, så de varmer. Og hvis du er i tvivl, fordi det bliver nogen, når de sidder med dem noget tid, så sluk for den ene, og så kan du tydeligt mærke, at der er gang i den. Så jeg vil lige kort fortælle om, hvordan man synkroniserer sin fjernbetjening med sålerne. Hvis der på en eller anden måde går ged i det, så kan man få synkroniseret det her med en fjernbetjening, og det er meget rart at vide. Den måde, man gør det her på, det er ved at tage tænd- og sluk-knappen, og så holde den i bund i 9 sekunder. Når man har gjort det, så kan man se, at knappen den begynder at blinke rødt. Så er der klar til, at man kan synkronisere, og det gør man ved at trykke på en vilkårlig knap her på fjernbetjeningen. Og så kan man se, at sålen den bliver aktiveret. Så er det her synkroniseret igen. Og det gør man selvfølgelig bare ved at trykke i 9 sekunder på begge såler på én gang, gør dem klar og synkronisere op med fjernbetjeningen. Så kommer vi ind på det sidste punkt, som er løbende vedligehold af de her såler. De tåler ikke at blive helt gennemblødte. Det vil sige, at hvis du har dem i dine sko, så skal du ikke træde ned, så du bliver fuldstændig gennemblødt med vand ned i din støvle. Det tåler de ikke, og det vil sige, at de tåler heller ikke at komme i vaskemaskinen. Men det er ikke noget problem, fordi at man tager bare en fugtig klud og holder dem rene på den måde. Og kombinationen af, at man kan holde dem rene bare med en fugtig klud, og det her materiale, de er lavet af, det gør, at de er super nemme at holde. Det er det, vi havde valgt at tage med i forhold til de her Happy Hot varmesåler. Hvis I har flere spørgsmål, så kan I gå ind på hjemmesiden og kigge derinde, og så håber vi bare, at I bliver rigtig glade for dem her udfald.